Ribe vil have sin gamle havn tilbage. Folk i den gamle købstad vil gøre Ribe til et mål for sejlende turister. Det skulle være til gavn for hele Vadehavsområdet. I årevis har sejlerne i Vadehavet besøgt øer og købstæder i Holland og Tyskland, men ikke ret mange har fundet vej til Kammerslusen og Ribe. Det er nærmest lukket land, fordi der er lagt en vejbro over Ribe Å. Dermed er skibe med master lukket ude. Det vil driftige folk i Ribe have lavet om på. De vil have genåbnet søvejen til Sønderho på Fanø, som de siger. Ikke med større handelsskibe, men med de vadehavsskibe, der findes i tusindvis i Tyskland og Holland. Esbjerg er lukket med handelsskibene. Men lad os nu få de gamle kulturelle både. Det er jo det, der var meningen med hele, for eksempel nationalparkprojektet. Alle miljøminister har været involveret i det, har jo sagt, at vi skal køre på det kulturelle sammen med naturen. I dag kom Everten, Rebecca og Sønderho til Kammerslusen med 3 mindre vadehavssejlere. Det er den type både med deres besætninger, der skal have mulighed for at sejle helt ind til Ribe. Den gruppe borgere, der arbejder med projektet, er langt fremme med planer om at skifte vejbroen ud med en klapbro. Skiberen på Rebecca ser frem til, at det sker, og han ser store muligheder i planerne. Nu er man jo i gang, og man er jo tæt på at få Sønderho Havn etableret igen. Og der vil det jo være oplagt mål også for i forbindelse med den nye nationalpark, altså Vadehavsparken, at man også kunne besejle Ribe. Skibe, der sejler i Vadehavet, skal helst være flade i bunden, så de ikke vælter, når der er lavvandet. De kan godt ligge ved skibbroen i Ribe, men med besvær. Her håber ribeborgerne på assistance fra Esbjerg Kommune, så åen kan blive renset for skidt og ravelse. Vi kunne uddybe op i toppen af havnen, sådan så skibene ikke kommer ind og får skader på deres bund og rortøj. Der ligger nogle gamle skorsten og nogle murbrokker fra en gammel fabrik, Secoria-fabrik, vi havde derinde. De er smidt ud i skibbroen. Så hvis vi lige kunne få dem væk, så kunne bådene ligge derinde. Om de så gik ned og stod på bunden på lavvand, det betyder ingenting, for de sejler frem tilbage på højvand. Der er små motorbåde, joller og et museumsskib, men større sejlskibe må sejle uden om Ribe Havn. Det skal der laves om på, mener Bjarne Kiholm. Vi har folk på kajen her. Prøv at se, hvordan turister søger ned til vand. De søger altid ned til gamle havn og gamle skiver vand. Og ideen om en havn fyldt med store skibe, som museumsskibet Johanne Dan, tiltaler turisterne i Ribe. Det vil jeg synes var lækkert. Det vil da trække mig til endnu en gang til Ribe for at gå og nyde sådan et miljø. Det kunne godt sådan være det nye Venedig, det nye Cannes, det nye Nice. Helt i orden med mig. Det store problem er broen her. 3 meter mellem vand og bro er slet ikke nok til, at store skibe kan passere. Den bro her, den er lavet i beton, og som I kan se, så er den meget lav. Vi bliver nødt til at have sådan, så både det ikke kan lægge masten ned, kan komme ind. Derfor skal broen enten laves som en opklappelig frisebro, har jeg tænkt mig, eller vi fører hele vejen under en tunnel under åen. Ribe Havn var fra vikingetiden og op til omkring 1600-tallet den vigtigste havn på vestkysten. Her udskibede man landbrugsvarer og importerede vin, silke og krydderier. Med en ny bro eller en tunnel under åen kunne havnen blive centrum i Ribe igen, mener de på turistkontoret. Hvis man så også kunne tilbageføre noget af det gamle havnemiljø, så synes jeg, det er fantastisk. Så hvert initiativ i den retning hilser jeg da i hvert fald velkommen, og hele turistbranchen, det er jeg sikker på. Forleden beviste det 18 meter lange hollandske skib Sylfe, at slusen ved åens munding sagtens kan rumme større skibe. Ved broen måtte skibet dog lægge masten helt ned for at klemme sig under broen. En besværlig og tidskrævende operation, som kun de færreste skibere kan og vil udføre. Så skibets tilstedeværelse giver Bjarne Kiholm blod på tanden. Ham der, han er medlem af en stor forening i Holland, hvor de har flere hundrede af det skibet, og de vil så gerne have. Du fortæller jo og viser hele vejen det. Ja. Tak. Ja, tak. Det er super. Nu skal du prøve lige at komme med herover. Nej, du kan tage John nu her. Ja, vi tager lige den her. Hvad siger du så, Christian? Synes du, det er en god idé? Jeg synes, det har været en fantastisk tur, og jeg har jo fået det hele forklaret på vej hen af. Jeg kan sagtens se ideen. Kan du købe den? Nå, men jeg synes jo, vi har jo gjort det andre steder. Altså på Bornholm har vi også gået op i Haslehavn og lavet nogle projekter der. Og jeg må sige, herude, der kan jeg jo godt forstå ideen med, at når vi er kommet og synes, det skulle være en nationalpark herude, der sagde vi jo, og så skal der også være plads til turisme og så videre. Og der er det her jo en del af det. Og når man taler havnen hernede, så er det jo klart, så er en del af det også det, som jeg skal tage mig af. Og det er klart, det vil vi gerne være med til at kigge på. Pinserne står måske med tomme lommer. Kan du hjælpe dem?
Jamen det er jo klart, altså det har vi også gjort de andre steder. Vi har lavet 2 havneparker, og vi lavede også nogle af dem, hvor det er kreativt. Det er klart, det hele skal jo ikke ligge i det, men det at få tilgængelighed ind med skib, er jo med til at kan udvikle turisme, og med til at give den sidste del af aftalen om nationalparken, hvor vi jo blandt andet sagde, at vi argumenterede for det, at meningen er, at det skal give arbejdspladser herude, og meningen er, at det skal give vækst og udvikling. Og der kan det her være en af delene, og jeg vil godt sammen med forligskredsen lægge det derop, og så blive en part af det. Hvornår kan repenserne så regne med at høre noget om det, tror du? Jamen, jeg synes da, at vi skal tage diskussionen her i efteråret. Forligskredsen mødes jo 2 gange om året. Vi mødes første gang i oktober, der vil jeg da præsentere hele ideen for forligskredsen og fortælle dem, hvad det er, jeg har set i dag. Og så må vi jo så se, om vi skal prøve at arbejde videre med det. Det håber jeg. Det kan jeg jo godt forstå. Det er klart. Men I ligger jo også, altså, jeg køber pointen, du siger, om at det kan jo ikke passe, at skibet ikke vil sejle herind, hvis man kunne, fordi det er et historisk sted, altså det er det gamle udskibningssted, det er alt herinde. Nu er der politisk opbakning fra Esbjerg Kommune til en genåbning af Ribe Havn. Det er Nordens ældste havn, og lokale kræfter har længe kæmpet for at få den genoplivet, så store sejlskibe kan sejle direkte ind i byen og lægge til på skibbroen. Der er ikke ret mange høje master ved skibbroen i Ribe, men de kommer. Ingen kan rigtig sige, hvornår, men det bliver til noget om 40 år. Nu vil vi så prøve at sende en ansøgning ind til trafikministeren om, de kan finde nogle penge til det. Vi vil også prøve at se, om der skulle være nogle EU-finansieringsmuligheder, så, fordi vi snakker sådan om relativt store millionbeløb. Hvis de vil have en by i udvikling i udkanten af Danmark, også dem, der sidder og piller over på Christiansborg, så er her alle tiders chancer. Planen er, at der til næste år skal iværksættes en miljøundersøgelse af et projekt, som indebærer, at ringvejen omkring Ribe kan tage mere trafik. Og i den forbindelse skal broen her pilles ned og erstattes med en klapbro. Så kan Johanne Dan komme ud på havet. Johanne er for høj til at komme under broen. Får vi løst det problem, så kan vi lave en havn, der er spændende, hvor der kommer både ind, ligesom den der flotte Johanne Dan fra Holland og Tyskland og så videre, så vi kan lave et helt havnemiljø hernede. Vi kan genopleve denne her prægtige by og deres udvikling ud til havet, og det er det, vi gerne vil. Preben Rodiengård er med i en borgergruppe, som længe har arbejdet på at få genåbnet sejladsen mellem Ribe og havet. Nu ligger der altså et projekt, som går ud på at gøre hovedvej 11 mere farbar. På visse strækninger fra Esbjerg til Tønder skal vejen også gøres bredere. Og så kommer der altså en klapbro til 2 eller flere kørebaner. Penge er der som sædvanligt ikke ret mange af. En projektbeskrivelse fra konsulentfirmaet Covi nævner et beløb på 28 millioner kroner for en bro. Mange penge, men ikke i trafikmæssig henseende, og Esbjergs borgmester mener, der er masser af muligheder. Vores kommune, vores område her, vi har et stort, stadigvæk uudnyttet potentiale. Nu er vi så blevet nationalpark og har fået den status, det nu giver. Og derfor er jeg sikker på, at kan vi nu lave en vandvej ind til Ribe for lidt større skibe end dem, vi ser i dag, så vil der komme rigtig mange flere muligheder. Store røde sejl er sjældne på Ribe Å. Men her kommer et skib med de sejl, som er så typiske for de fartøjer, der sejlede de indre farvande tynde, dengang skibet var det foretrukne transportmiddel. Skibet er Mejsen af Ribe. Mejsen vil bevise, at selv skibe med en dybdegang på 2 meter kan sejle helt ind til byen på en god højvande. Ribe Å for sejl midt i marsken er fantastisk. Og der er god tid til at nyde udsigten og en lærkesang, der nærmest får luften til at dirre. Mejsen er en dansk yacht bygget i Ribe med en søsat på østkysten i 1994. Den er det sidste større træskib, der er bygget i Ribe, og nu altså for første gang på vej hjem. Tidligere blev der inde i byen bygget skibe helt op til 150 ton, altså på størrelse med den tremastede Skonnert Fulton. Indtil videre går det uden problemer. Mejsen sejler selv.
For mange år siden måtte skibene under tiden trækkes med tov fra åbredden, når vinden var ugunstig. Åen og dermed Ribe var i adskillige 100 år Danmarks vigtigste handelsforbindelse til verden. Men det sluttede endegyldigt i 1952, da hovedvejen blev ført vest om byen og en betonbro lagt over åen. Så blev Ribe afskåret fra havet for første gang, siden byen blev anlagt i 710. Her kan Mejsen ses fra Ringbroen. Trods sin 2 meter dybdegang kommer hun helt ind til den. Men broen gør det umuligt at tage den sidste del af turen ind til Ribe Skibsbro, så skipper må sejle ind i brinken og bjerge sejlet. Der manglede kun 500 meter ind til den tidligere så stolte søfartsby. Men der er ikke noget at gøre. Mejsen må vende for denne gang og igen stikke til søs. Men hun kommer igen, hvis broen bliver ændret eller vejen ført under åen, og hun tager en helt flok rigtige sejlskibe med, så Ribe igen kan blive en havneby.